I julegave, der gav vi min mor en tur i Givskud Zoo. Stort set faktisk i 4 dage, for at hun kunne komme ud og opleve noget, nu hvor det var hendes sidste ønske. Så følg med. Vi havde 3 timers køretur næsten, hvor vi kommer frem her, og så skal vi jo stort set kun sove her og lige spille nogle spil. Det var jo et fint lille sted. Vi fandt en kineserrestaurant midt oppe i byen, hvor vi fik noget god mad. Der var ikke særlig meget udvalg, men vi blev der med det alle sammen. Så kommer vi hjem, og vi spiller nogle spil og lidt forskelligt. Jeg må bruge lidt tid med min mor. Det var jo godt nok bare sådan nogle små spil, men det skulle jo være med på rejsen jo. Så stod vi op om lørdagen og skulle lave noget kaffe, inden vi skulle ud på den store dag og ind i dyreparken. Vi sætter os udenfor og drikker den her gode varme kaffe nu, når vejret det simpelthen bare var så godt. Og så blev vi faktisk hentet om, at vi skulle over til min mors overraskelse og få pingviner. Der var desværre ikke nogen video af, at vi fået pingviner, men der var der et billede. Så kommer vi tilbage, fordi klokken ikke nåede på 10, hvor de først åbner, så vi spillede lige noget pool og noget bordfodbold. Og så kunne vi endelig komme ind i parken og se alle de forskellige dyr. De havde jo både safari-ture og gåture, de havde jo det hele. Så vi var glade for, at vi havde egen bil med, og så tog vi også turen rundt på de forskellige safarier, der nu var med de forskellige lande. Jeg synes simpelthen, den var så flot, den her brillebjørn, tror jeg faktisk det var. Så kom vi over til marsvin og papegøjer i et voliere. Det var ret imponerende at se. Papegøjerne var godt nok stille i forhold til, hvad vi er vant til herhjemme med vores papegøje, men det var også meget hyggeligt. Så startede vi på den første safari-tur og ser de lidt forskellige dyr. Der var jo faktisk vildt lang kø, når man kom ind, fordi alle skulle jo se dyrene meget tæt på jo. Og man kunne jo ikke bare overhale, når man var så mange, for der kommer jo også dem, der arbejder der kører mod os jo. Men her der er både kalve, jeg ved ikke om det hedder kalve i det her dyr, men der var små babyer, og så var der en kæmpe han med den. Den var godt nok stor. De så også meget bløde ud, faktisk. Her der var der dem her, det er sådan nogle slags køer, tror jeg. Jeg har ikke sat mig ind i alle dyrene, men nej, hvor var de godt nok flotte. Nu kommer vi til de her giraffer. De var altså flotte, de kommer altså lige rundt om hjørnet senere i videoen, når vi går rundt. Så begyndte det at regne, desværre, men det lignede, at nogle af dyrene de nød, at det begyndte at regne. Og jeg ved faktisk ikke, om det var parringssæson hos aber, men de pegede sig alle steder. Her der sidder de bare nu, så det var meget sødt. Så der er sådan en lille unge, der lige ude for lidt ballade. Det var altså også meget sjovt at se, at de også kunne lave andet end bare sidde. Whoopty. Hos aberne her, der gik der faktisk også dyrepassere, fordi de godt kunne finde på at stjæle mad fra dem, der gik igennem inden hos dem, eller hoppe i barnevognen og tage ting.
det var simpelthen så hyggeligt at gå her. Og det var også et sindssygt flot vandfald, det her. Det tog os cirka 6 timer at køre og gå rundt herinde. Vi nåede desværre ikke at se ulvene, men vi må kun simpelthen ikke gå mere. Så ellers så nåede vi at se alt andet. Men jeg betaler ikke næsten 1000 kroner for at komme ind og se ulve lige sådan i en halv time. Men så fik vi noget frokost. Jeg fik en cheeseburger. Og jeg kan ikke huske, hvad det var. Min mor hun ville bare have en kop cappuccino. Og så var vi ellers ude og køre igen, hvor vi så løver. Og her der er deres forskellige kranier i, hvilken løve det nu er.